goes for the nose. Ah, det er special. Ja. Ja. Nå, jamen, jeg synes, det var rigtig godt. It's the oxpecker. Men jeg synes også, du skal lige prøve. Nå, okay. Så kan jeg være fedt, at det er sgu gul. Ja, det er rigtig godt. Der kommer 1000 mennesker. Og så skriver vi lige næve deroppe. Ja. Altså det er totalt løsning, det er måske fordi...